Har I nogensinde hørt historien om den hvide dame? Den hvide dame? Hvad var det for en historie? Den hvide dame var en gammel elev, som godt kunne lide at gå rundt på handikangen, selvom hun ikke boede der. Og så en dag, så faldt hun bare om og døde. Der er ingen, der ved, hvorfor hun døde. Men så lige pludselig forsvandt hans krop bare ind i noget og få den væk. Men det siges, at hans sjæl ikke er væk, fordi der er nogen, der siger, at de har set hende gå rundt om natten. Frem og til at handle i gangen. Og lige pludselig, så står hun der bare. Hun står især en gang imellem der udenfor, lige uden for Jelling, det der område. Er det rigtigt? Ja. Men én ting ved man dog. Det er der, hvor hun lå, var der et tegn. Et tegn? Hvad mener du? Det er lidt svært at forklare. Nå, men skal vi ikke bare tage på nærmere hånd? Jo, jeg har noget sprudt, noget skabet. Fedt. Ah, det har jeg altså ikke så meget lyst til. Ah, det har jeg altså heller ikke. Ah, kom nu, skat. Ja. Åh, kom nu. Så okay. Jamen, så går jeg i seng nu. Skal vi ikke også gå ned på øje? Ja, det er for en lyd. Hør de det? Nej. Jeg synes, jeg hørte noget. Kom nu, jeg hørte noget. Kom nu. Ja. Ah, kom nu. Vi er bare opmærksomhed. Kan du ikke se det? Jamen, skat. Så ses vi til natterand. Ja, ja. Der var det igen. Hvad for noget? Igen. Det kommer til kælderrum. Hvad det er nok ikke noget. Lad os gå igen. Ja. Hvad så? Er der noget i vejen? Hvad synes du om hende der, Sofie? Altså, nu har jeg ikke snakket så meget med hende, og jeg kender hende ikke så godt. Men hun virker meget flink. Hvorfor spørger du? Jeg føler bare, hun tager dagen væk fra mig. Og så kan jeg bare ikke lide hende. Hvad var det? Jeg ved det ikke. Ej, jeg tror, jeg så en skygge derovre i hjørnet. Ej, det kan ikke passe. Der har ikke været noget. Ej, jeg er så næsten helt sikker på det. Ej, men der har ikke været noget. Der har ikke været noget. Jeg er så helt sikker på det nu. Ej, det kan ikke passe. Der har ikke været noget. Det har bare været en sikring, der er sprunget.
Er du nu også helt sikker? Ja, der har ikke været noget. Det var ingenting. Jamen, ja. Skal du med? Slap af, jeg skal lige i din sko. Hey, hvad så? Så det var ham. Ja, det. Hey, må jeg noget, eller hvad? Ja, det må du endelig gerne, men der er mere overskaber. Åh, oh, fedt. Ej, du er alle tøj i øjnene. Kom nu. Shit. Der var et eller andet udenfor. Nej, det var nok ikke Er så godt? Hvor har du været? Jeg skal bare lige gøre mig lækker. Det var fandme også fedt til natteren i går. Det var jeg sjovt. Det var det altså ikke. Der må jeg give Frederik ret. Det var ret skræmmende. Jeg føler altså, der er noget, der har forfulgt mig. Hvad, Frederik? Henter du ikke lige din computer? Hvorfor? Så kan du nemlig se noget film. Jo, det kan jeg godt.
Det var sgu da mega fedt. Nej, det var ikke sjovt. Nej. Kom, så går vi. Det er lidt mærkeligt. Hvad, skal vi ikke bare tage på nærhånd? Igen? Ja, vi ved bare ned film igen. Ej, jeg ved altså ikke, om jeg tør efter det, der skete i går. Jo, kom nu. Der er masser af sprut ned i skabet. Okay. Vi skal lykke os med. Nej, jeg vil her. Okay. God prank. Jeg snakker dig. Jeg har ikke pranket nogen. Nå, vil du ikke med ud og mødes med de andre? Jo, det vil jeg i hvert fald. Åh, det var godt. Og jeg skal lige have en sko på. Ja. Rebecca? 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 Rebecca, hvor er du henne? Skal vi ikke tage Sofie med? Nej, hun gider ikke. Ja, men kom over, hun ser godt ud. Ja, det gør hun. Jeg tror sgu ikke, hun gider. Jo, hun gider. Kom nu. Jeg spørger. Okay, jeg spørger. Vi var sgu på nærmere, og så gik rundt om hjørnet, og hun var helt væk. Jeg ringede til hende, hun var væk, kan slet ikke, jeg ved ikke, hvor hun er. Rolig, rolig. Rebecca, hun er død. Hun ligger på isted. Der er noget galt med Sofie, hun er gået fuldstændig amok. Og Daniel, han gad ikke gå væk fra hende, så han nok er stået nu. Nej. Skolen er ikke sikker med, lad os komme væk herfra.